Ja, okay. Vi har om social arv, og det er Markus og Asger, der har lavet det. Og så vil jeg fortælle noget om SFI's sociale gruppeinddelinger, og de baserer deres inddelinger på erhverv, uddannelse, og så hvor mange ansatte slash underordnede man har. Man kunne også inddele dem efter indkomst og uddannelsesniveau, men det er hvad SFI har valgt at gøre. Fordele ved det her inddeling, det er, at man kan se, hvad bestemte grupper, hvilke mønstre, der knytter sig til dem, og så hvis der for eksempel knytter sig en noget sundhedsdårligt noget ved det, så kan man gå ind og gribe ind, og så kan man også sammenligne dem, hvilket kan give fordele på den måde. Og så er der det sociale arv, og det er et begreb, der dækker de kendetegn, normer og værdier og personlighedstræk osv., som man indlærer gennem sine forældre. Og så er der snak om den positive og negative sociale arv, hvor den positive sociale arv, det er for eksempel, hvis ens forældre nu har en lang uddannelse og tjener mange penge, så kan der være chancer for, at du selv får en god uddannelse og tjener gode penge, på grund af, at du ligesom er blevet påvirket i den retning. Hvor negativ social arv, det er så for eksempel, hvis dine forældre nu har et alkoholmisbrug, så kan der være risiko for, at du også selv bliver alkoholiker eller får et alkoholmisbrug. Og Pierre Bourdieu, han har to begreber, og det er habitus og kapitaler. Og habitus, det er nogle af de her indlærte koder, som man får af sine forældre, altså den primære socialisation. Men her i det senmoderne samfund, der er det også meget den sekundære socialisation, altså venner og skole og familie og sådan noget, som påvirker dem. Og så snakker han også om kapitalerne, og det er de her ressourcer, som man har til rådighed. Og der snakker han om den økonomiske kapital, den kulturelle kapital og den sociale kapital. Vi har her to diagrammer, og på det første, den der heroppe, der kan vi se, at fra 2001 og til 2013, der er antallet af mønsterbrydere faldet med 5 procentpoint. Og det kan være fordi, at i 2001, der gik Danmark fra en socialdemokratisk til en venstreorienteret stat. Og så altså den her mere liberalistiske ideologi, der bliver sat i fokus, altså at man er sin egen lykkes smed. Og så er der måske været færre penge og ressourcer til at hjælpe de svage i samfundet. Og så har vi også en anden figur hernede. Den viser 25-årige uden uddannelse efter forældrenes uddannelsesniveau. Og det man kan se, det er, at hvis forældrene kun har haft en grundskoleuddannelse, så ligger procenten op omkring de 40 af 25-årige, som ikke har en uddannelse. Hvorimod hvis forældrene nu har haft en forskeruddannelse, som ser hernede, så er procenten omkring de 10-12% med 25, der ikke har en uddannelse. Og det tyder altså på, at jo længere en uddannelse, som forældrene har, jo mere påvirker det ligesom deres børn til at få en lige så god uddannelse, eller i hvert fald en uddannelse, sådan at de ikke står uden uddannelse. Ja. Og social mobilitet, det er når nogen fra en social klasse eller går til en ny social klasse. Og man skiller generelt mellem to forskellige slags social mobilitet. Der er generationsmobilitet og karrieremobilitet. Og generationsmobiliteten, det er hvor at man som for eksempel barn går fra en socialgruppe til en anden socialgruppe i forhold til hvor forældrene var. Og karrieremobilitet, det er det er sådan et udtryk for den bevægelse, der sker i en persons levetid, altså de skift, folk de foretager mellem socialgrupperne igennem livet. Og så når man snakker social arv, så snakker man også om mønsterbrydere. Og mønsterbrydere, det er personer, som bryder med de her negative
hovedsageligt. Negative sociale ting, man arver, værdier og normer og sådan noget. Ja, så skulle vi komme med konkrete situationer for filmen, hvor vi ser den sociale arv, hvordan den fungerer. Og så har vi valgt det her billede, hvor man kan se, at den negative sociale arv, den har været i spil, hvor man ligesom, hendes Precious mor har sagt, hun er dum, og hun ikke kan noget, og det påvirker Precious meget, så man kan se, at hun siger her, jeg kan ikke, og hun er ligesom intet selvværd. Men så til sidst, så siger hun også stop, hvor hun så ligesom er ved at bryde den her negative sociale arv, hvor hun ligesom tager sin barn i hånden, og så forlader alt, hvad hun ellers kommer fra, selvom hun endelig ikke ved, hvad hun skal gøre. Så ved hun, at det her, det er ikke godt for hende, så hun siger stop, og så vælger hun at gå. Og så skulle vi inddrage Precious, eller Bourdieu i Precious livsstilssituation, og der har vi valgt at fokusere på de 3 kapitaler, som Bourdieu han beskriver. Og i den økonomiske kapital, der er det især det her med, hvilken ressourcer man har til rådighed, altså penge. Og der ser man, at Precious mor lever på kontanthjælp, og det påvirker dem på den måde, at for eksempel, hvis man ser på den skole, hun går på, hun har ikke lært at læse og skrive, så det kan tyde på, at det er en dårlig skole, hun har gået på, hvor der ikke har været nok ressourcer til at hjælpe hende. Så kan det også være i forhold til maden. Man ser, at hun har et problem med fedme og overvægt, på grund af, at de måske ikke har nok penge til at købe ordentlig mad. Og så kan man også snakke om det miljø, de bor i. Altså, det er meget sådan et dårligt miljø, hvor folk lever på gaden, og det ser lidt skummelt ud og så videre. Hvor det er nok bare lige det, de har haft råd til, de har købt der. Så er der også den kulturelle kapital, som vi kan se Precious sprog og sprogbrug generelt derhjemme hos hende. Det er meget præget slang og vulgært sprog, og man ser heller ikke, at de har noget kunst eller kultur rundt på væggene i huset generelt. Den sociale kapital, det handler så om de her slægtsrelationer her, familie og venner. Og det ser vi ikke rigtig så meget af. Altså hjemme Precious, der bor Precious og hendes mor, så hendes far der, som så voldtager hende. Og en gang imellem kommer hende her bedstemoren. Så der er ikke nogen venner eller familie til at ligesom kunne redde hende fra de her forfærdelige ting, hun går igennem. Indtil hun så møder hendes lærer her, som ligesom bliver en mor for hende, som hjælper hende med at lære at læse og skrive og få styr på sit liv. Ja, og så hvordan man kan bekæmpe den sociale arv, og også i forhold til filmen. Og der har vi snakket om, at det her med at tage hånd om de svage, det er en meget stor del af at bekæmpe den negative sociale arv, for eksempel. Vi ser i Precious, hvordan hun bliver sendt på den her specialskole, hvor hun simpelthen lærer at skrive og læse, som så kan hjælpe hende videre. Og det er også igen det her med uddannelse, så det giver bare en stor viden og gør, at man kan få et godt job, som man selv kan tage vare på sig selv. Og så også det her med lægetjek, der tænker vi, at Precious hun blev gravid, og hun har måske ikke penge til det her med at gå til lægen, så hun vælger bare at klare det selv, hvor det kunne måske have givet hende en frihed, hvis hun kunne have fået en abort eller noget. Og så også SU, det giver også penge til at kunne klare sig bedre. Ja. Og hvis nu Precious hun havde boet i Danmark, så ville hun nok have klaret sig meget bedre. Og det er simpelthen fordi, at Danmark de lever efter den her universelle velfærdsmodel, som vi ser herover, hvor at staten fylder rigtig meget og går ind og blander sig også i markedet for ligesom at sikre så mange borgere som muligt. Og hvis Precious havde levet her i Danmark, så ville hun have fået gratis uddannelse. Altså hun kunne gå gratis i folkeskole og lære at læse og skrive, og komme gratis videre og få en gymnasiel uddannelse. Hun kunne måske have fået noget SU,
os, som ligesom kunne have givet hende noget lidt mere overskud i hverdagen og sådan noget. Hun kunne måske have fået en abort, så hun er fri for at skulle tænke på, at hun har et barn, hun ligesom skal opfostre og sådan noget. Så der er gratis lægetjek også, så hun kunne undgå at få for eksempel HIV, og som hun får der. Og i forhold til i USA, hvor at de lever efter den mere residuelle velfærdsmodel, som vi kan se hernede, hvor at markedet helt sikkert er i centrum. Her der skal man jo selv købe sin egen velfærd, altså du betaler selv for lægetjek og uddannelse og forsikring og sådan noget, hvor staten så kun går ind og hjælper de allersvageste, og kun lige så man kan overleve, som man kan se i Precious, så det er jo ikke ligefrem en dans på røde roser, deres liv.